her, det er Carsten fra Dansk Haveservice og Anne Gartner, som er selv professionel haveservice fra inden for haven. Det er en magtfuld kran, der har kontrol over tingene. Vi får den plads på et mægtigt gren, og vi kan også se, at der allerede gjort et godt stort indhug. Min navn er altså Carsten, jeg kommer fra Dansk Haveservice og Anlægsgartner, og jeg kan kontaktes på telefon 81 81 14 14, og I kan sende besked til mig på min hjemmeside danskhaveservice.dk, og I kan se, hvor kranen tilbage i træet, og jeg kan tage fast på den næste gren.